Hvad er digital markedsføring, og hvordan virker det? I dag er næsten enhver virksomhed til stede online. Når du ser annoncer, opslag, videoer, salgssider, beskeder og websites, der dukker op på Google, er alt dette en del af digital markedsføring. Det er vigtigt, fordi folk søger, sammenligner, lærer og køber på internettet. Dem, der bruger det strategisk, har en fordel. Hvad er digital markedsføring i enkle ord? Digital markedsføring er de handlinger, der tiltrækker personer, skaber relationer og sælger produkter eller tjenester gennem digitale kanaler. I stedet for kun at afhænge af flyers, telefonopkald eller fysiske butikker, taler du med det rette publikum via sociale medier, annoncer, indhold, salgssider og digitale beskeder. Ideen er at nå dem med reel interesse og guide dem naturligt mod køb. Hvordan tiltrække personer online? Det første trin er, at de rigtige personer finder dig. Det kan ske gennem sociale medier, videoer, blog, Google-søgninger, anbefalinger eller betalte annoncer. Hver strategi bringer trafik, altså bevægelsen af personer til dit indhold, din side eller dit tilbud. Jo mere kvalificeret trafik, desto større chance for salg. Hvorfor indhold er vigtigt? Indhold er det, du offentliggør for at lære, underholde, inspirere eller hjælpe nogen med et problem. Det kan være et opslag, en video, en guide, en sammenligning eller en historie. Når indholdet er nyttigt for et specifikt publikum, skaber det tillid og får personen til at vende tilbage, kommentere, dele og huske dig. Før du sælger, er det vigtigt at levere værdi og vise, at du forstår emnet. Hvad er annoncer i den digitale verden? Du kan ikke altid stole på organisk rækkevidde. Betalte annoncerer fremskynder processen, fordi de giver dig mulighed for at vise dit budskab til mange mennesker på kort tid. Du kan målrette efter by, interesse, alder og andre filtre. Dette øger chancen for, at annoncen vises for dem, der faktisk kan købe. Hvordan fungerer købsrejsen? Digital markedsføring er ikke bare at sende nogen til en side og håbe, at de køber. Der findes en rejse, kaldet funnel. Først opdager personen dig, følger dig, udvikler interesse, sammenligner og beslutter derefter at købe. Nogle produkter kræver mere tid og information. Andre sælger hurtigere. Det afhænger af pris og problem, de løser. Hvordan sker relationen med publikum? Når nogen viser interesse, kan du fortsætte kommunikationen gennem sociale medier, beskeder, WhatsApp, e-mail eller fællesskab. Denne relation hjælper med at besvare spørgsmål, vise fordele, forklare hvordan løsningen fungerer og skabe tillid før køb. Når personen føler sig sikker, bliver beslutningen langt mere naturlig. Hvordan måle resultater? En fordel ved digital markedsføring er, at alt kan måles: klik, rækkevidde, engagement, beskeder, besøg på website og salg. Det giver mulighed for at justere kampagner, forbedre kommunikation og forstå publikums adfærd, før man investerer flere penge. Dem, der analyserer resultater, beslutter mere præcist end dem, der kun handler ved forsøg. Resumé at huske. Digital markedsføring er kombinationen af indhold, relation, online promovering for at tiltrække personer, skabe tillid og sælge forudsigeligt. Du bruger digitale kanaler til at tale med dem, der virkelig har brug for din løsning og følger hele processen tydeligt. Nu fortæl mig, hvilken del af digital markedsføring vil du gerne dykke dybere i?